Go. Jeg hedder Emil, og jeg kommer fra Socialisterne, og jeg er uddannelsesminister. Og jeg vil gerne fortælle lidt om nogle af vores forslag, som vi har fundet. Vi vil for eksempel gerne have universitetsuddannede lærere på gymnasier og universiteter, så eleverne kan få en bedre uddannelse. Og så Danmark kan få en bedre uddannet generation, og så vil udvikle Danmark til et land med større og flere kompetencer. Det kan faktisk ikke understreges nok, hvor vigtig uddannelse det er for Danmark, og den reform vil uden tvivl revolutionere det danske uddannelsessystem. Og så har vi også tænkt på, at der skal være brugerbetaling for de rige, og det skal der for dem, der har en indkomst på 1,2 millioner om året, begge forældres indkomst sammenlagt. Og hvis de har råd til det, og de alligevel ikke påvirker deres økonomi, så hvorfor så ikke hjælpe regeringen med lidt ekstra penge? Og ja, de kan godt klare sig, og der sker ikke så meget. Og de kan også klare til SU som et lån, og det vil hjælpe regeringen.